Så det er efterhånden 2 uger siden, vi lavede en kæmpe stor pack-opening. Vi brugte, tror du, 1600 kroner. Og vi har ikke rigtig lavet noget siden, i hvert fald på min account. Siden da har jeg åbnet packs, Icon Packs, vel at mærke, på jeres account. Og jeg kunne bare mærke, at jeg havde begyndt at få lidt held tilbage. Ernie Cruyff. Hullet. Godkendt, vil jeg mene. Og med blot 2 dage til den største pack-opening dag på året, Black Friday, hvor jeg nok falder i fælden igen, hvis jeg kender mig selv rigtigt. Nu må vi se. Vil jeg lige teste mit pack-lock for sidste gang? Jeg tror, hvis min account er rusten, så lige får det rust væk, så den eventuelt er klar til Black Friday. Og når vi snakker om den pack-opening, jeg fandt sted for 2 uger siden, det var den video, hvor Seal Series de sendte en masse ting, som sådan lækker headset, tastatur, mus, det hele. Den konkurrence, den er stadigvæk i gang. Det er så, du skal gøre. Skriv en kommentar på netop den video, jeg skal nok linke den i beskrivelsen, om hvorfor du skulle vinde headset, mus, tastatur. Og så i beskrivelsen, så er der et link til Steel Series, hvor du kan signe op til deres nyhedsbrev. Og for hver sign up, så går der samtidig en krone til dyrevandet.dk. Og jeg kan sige, at der er 1500 kommentarer på videoen, men der er cirka 400, der har signet op. Så chancerne for at vinde, de er gode. Og det er synd, at folk ikke har signet op. Det er gratis, plus man donerer til et godt formål. Men hey, sådan det. Det kan eventuelt give dig større vinderchancer, hvis du har signet op, eller større kalder, hvis du vil, og så videre. Men nok om det. Den vinder bliver fundet i morgen. Forhåbentlig finder jeg en vinder i den her video, og det skal gerne være mig. Jeg skal være vinderen i dag, for jeg skal forhåbentlig have et godt packlock. Jeg har nemlig stakket 25 player packs op. Jeg har ikke set tallet 26, så tænker jeg, hvorfor er det? Jamen det er fordi, jeg har en 25k pakke liggende, og der får du også spillere. Men jeg har lidt en fidus om, at de her 25k pakker, det er lidt indtil Black Friday, og det har vi set før, indtil Black Friday, så normale packs, der er intet at komme efter, som vi kan se her. Fint bevist. 81 rated. Men så har jeg en fidus om, at muligvis kan det være, at heldet de bare ligger i 20 player packs. Det må vi se. Vi har 25 stykker, vi skal igennem. Forhåbentlig nogle walkouts. En god opvarmning til Black Friday, hvor vi forhåbentlig også åbner lidt. Fordi hvorfor ikke? Fordi det koster penge, og det er dumt. Ja. Men det er også sjovt. Det går ikke at åbne packs i sådan 2-3 uger, og så bare gå direkte ind til Black Friday. Accounten skal lige varmes op, og det gør vi i dag. Jeg håber, I kan lide det her. Det er lang tid siden, jeg har lavet en masse 2-player packs, at det tager langt. Så ja, hvis I kan lide det, vil se mere af det, hvor det ikke er pack and play, hvor vi bare fylder en masse packs blandt andet. Smid et like på videoen, og lad os hoppe i gang med 25 2-player packs, og lad os sigte efter en walkout den her gang. Jeg kan ikke huske, sidste gang, vi også åbnede 25 stykker, hvor vi ikke fik noget som helst, og vores pack-opening for noget tid siden fik vi heller ikke rigtig det store. Så forventningerne, de er der ikke, men nu må vi se, hvad der sker. Første pakke kunne ikke være gået meget bedre. Og jeg håber selvfølgelig, at vi får noget i den her video, for jeg har det sådan lidt, jeg føler mig lidt tvunget til at lægge den ud, for jeg har ikke rigtig andet til i dag. Og det var lidt nederen at misse en video. Jeg har oplevet et podcast, I kan se. Second channel, link i beskrivelsen. Hey, kom nu. Jeg tror, det er podcast nummer. Jeg tror, det er den 8. vi uploadede i dag. Virkelig, dobbelt dublet igen. Så helt klart hop ind og se det. Vi endte sådan efterhånden begyndte at have godt styr på teknikken derinde. Så ja, link til det. Og Spotify i beskrivelsen, men vi får vores første port. Desværre ikke noget walker. Tyskland. En Øsjel måske. En Werner. Werner, velkommen. Timo Werner, kom nu. Hey. Første port, og så er det rent faktisk en god en. Timo Werner. Og jeg har ikke lavet Vardy SPC, og han minder meget om ham. Og jeg er godt nok begyndt at være irriteret over sådan en som Aubameyang, når jeg skifter ham ind. Det kan være, at jeg skal begynde at indskifte Werner i stedet for. En ting er sikkert, jeg havde i hvert fald at møde ham. Og nu har jeg selv muligheden for at bruge ham, så det er fint. Første godkendte kort i hus, men vi skal selvfølgelig stadig gerne se, om vi ikke kan hive en walkout hjem. Kun umiddelbart være rart. Jeg forventer det ikke, men du ser, vi sender foråret. Argentina. Ej, kunne det have været Maradona? Nej, det kunne det ikke. Militao, okay. Igen, folk siger, at han er bedre end Lenglet. Jeg har Lenglet. Hvis jeg skulle spare coins, ville det egentlig være smart nok at bruge Militao. Og så ved I også godt, at jeg har en svaghed for første ejerspillere. Nu ser vi. Okay, første gang jeg har pakket Militao, det tager jeg. Fedt nok. Lidt synd, jeg bare skippede den pack, men hey, sådan det. Kan jeg selvfølgelig også bare være vindet til et punkt, hvor min account lige har sin lidt dårlige periode, hvor den er lidt rusten, hvor der ikke rigtig er packlock på den. Men så er det godt, at muligheden for at være på andres accounts, jeres blandt andet, det er en ting, og Icon Packs, jeg tænker, vi kommer til at lave flere, de er ude i sådan 3 uger endnu eller sådan noget, så vi kommer nok til at lave flere Icon Packs, hvor det så blandt andet er på jeres account, jeg skal også nok lave en på min egen på et tidspunkt, men den bliver sikkert trash, så hvis jeg alligevel har bedre held på jeres account, så kan vi lige så godt lave flere videoer der, så jeg tænker også sådan noget som i fremtiden, og hvor jeg bare streamer, igen, link i beskrivelsen til det, hvor vi streamer eventuelt jeres rewards, og så smider vi sådan 50 player picks ind, eller sådan noget, og se hvad vi kan få ud af det. Hvis der kommer nogle specielle SBC upgrades, 81 plus Champions League, sådan et eller andet, kan vi eventuelt fyre stream med det og lægge det op. For det virker til generelt, I kan godt lide at se, når jeg bare åbner packs. Det behøver ikke nødvendigvis være på min egen account, fordi det er som om vi har indset, der sker ikke det store. Du får ikke Josep, Ronaldo og Messi. Men hvis du gik ind på en anden account, så kunne det være, du gjorde.
Vi er stadig på et bord, er vi ikke? Wow. EA har skruet godt ned for pack weight op til Black Friday, tænker jeg. Og vi er 10 pakker igennem ud af 15, og vi har fået Miltau, vi har fået Werner. Miltau kunne reelt set gå i startopstilling, hvis det var. Men det er også det. Vi får heldigvis vores andet bord, og... ikke vores første workout. Skal vi se, om vi kan hive noget? Glik. Nej. Hvad med det? Milik? Ja, okay. Shoutout til Lewandowski for at lave 4 mål på sådan 11 minutter i en Champions League kamp. Han er bare verdens bedste angriber. Altså, han er jo en maskine, Lewandowski. Det er, du er ikke helt, Milik. Du er sikkert okay, men heller ikke med det. Kom nu, 14. Jeg kan så godt lide tallet 14. Aubameyang, Angre. Ja, I sidder og tænker Jordan Henderson. Men glem det. Og så får vi ingenting. Skuffende. Jeg ved ikke, om jeg vil have det dårligt med mig selv, hvis jeg uploader den her video uden for eksempel at få en workout. Altså, jeg vil have det lidt dårligt, men sådan, jeg er lidt tvunget til at lægge den ud i EA. Så I kan ikke gøre det her mod mig og mod folk, der ser videoen. Kom on, giv dem et eller andet. Kandreva. Super. Fedt. Var det det, I trykker videoen for at se? Kandreva. For det så fik I, hvad I vil have. Jeg ved ikke, om EA ved, hvor meget tid og hvor mange non-rares jeg har brugt i år på 2-player packs. Og hvor let det er givet tilbage. Det gav en Allison. Ham er jeg glad for. Men er det ikke også det? Jeg fik en Koulibaly, tror jeg, på et tidspunkt. Ham indsendte vi en SBC. Jeg kunne godt bruge højt rated spillere, hvis jeg skal lave sådan en icon der. Så har jeg ikke noget imod at få Toni Kroos eller Luis Suarez eller sådan nogen. Højt rated kan ikke rigtig bruge dem så god til SBC. Oblak. Et eller andet. Hvad siger vi, jeg skal heldet snart vinde? Kom nu. Tredje board og stadig ikke en workout. Men tre board, det tager med. Italien, det har dog aldrig nogensinde været godt. Det er virkelig imponerende, at vi ikke kan få flere boards, fordi det der, det er jo stadig sådan, tænker det discard value. Og det er sådan, det er det tredje board, vi får, så hallo. Stabletter, Champions League kort. Jeg tror faktisk, det var vores første Champions League kort, så vi tager det. Vasquez og Acerbi, men det er ikke der, standarden skal ligge. Der er 10 packs tilbage. Hvis det her, det er opvarmning til Black Friday, så ved jeg ikke, om jeg tør at købe points. Det her, det viser sådan lidt, okay, hvis jeg nu fik noget godt her, bare sådan noget halvgodt, så kan jeg tænke, okay, Black Friday, der er det endnu større packs. Så kan det være, at vi får noget vildt. Men når jeg sidder og åbner 78 rated som det højeste, så er det jo ikke fordi, jeg tænker, okay, jeg skal bare fyre 4 milliarder FIFA points ind på fredag. Så får vi KSI for 5 år siden. Altså helt ærligt, EA ikke gør det her mod mig, mod seerne. Bare giv os et eller andet. Ja, jeg vil gerne sige Mendy, for ham, den jeg har, den kan sælges. Så lidt fransk flag. Oh, nej, vi ser ikke engang flag, det er rigtigt. 79 rated. 8 styks tilbage. Hvor meget? Vi er åbnet 25, så det er 50 spillere. 50 spillere vil vi få i alt. Jeg håber da ikke, vi kan åbne 50 spillere uden at få noget. Det er 200k pakker. Okay, det kunne vi godt. For vi gjorde det for tame, og det åbnede vi trods alt 400k pakker uden at workout. Men der var alligevel også noget info og sådan noget blandt. Det er altså min sidste pack opening op til Black Friday. Der har ikke været rigtig noget, sådan jeg synes, Miltau er godkendt. Men det er fordi, jeg rent faktisk kan bruge ham. Men det er også det. Vi har ikke engang noget til en thumbnail lige nu. Vi har, skal vi søge det igennem 50 spillere uden noget, det vil være kritisk. Fordi det synes nok, sådan 83 rated, det er jo ikke engang godt. Det er ikke fordi, vi sidder og jubler over og fået 3 boards. Men hey, det kan være, den her video, den inspirerer jer til ikke så meget at lave dem, men det modsatte til ikke at lave dem, fordi det skal I da, hvis det ikke gør. Hvad med sådan Dembélé, jeg har på mit hold? Altså, han kan godt sælges, og så kan jeg få en ny, der sådan ikke kan sælges. Kunne det ikke være nice, EA? Så skal nok, den der dør, den åbner bare stygge hurtigt hver gang. Altså også fordi, det gør den, fordi der er aldrig bort. Du har et stort hoved, hold op. Jeg har 5 pakker tilbage. Jeg kan godt lide at lave godt content til jer. Jeg tænkte, packs, det er content. Men jeg tænkte, jeg vil ikke åbne 50 spillere, så ikke få noget godt. Jeg beklager virkelig, hvis jeg ender med at poste den her video, og jeg ikke kan give jer noget som helst. Jeg vil ønske, jeg kunne. Jeg har ikke engang råd til en icon SBC til at lige kunne smide ind til sidst eller et eller andet. Og jeg har kunnet snakke i forvejen. Altså typisk, hvad i alverden er det, du skal forestille? Jamen, jeg har det ikke i forvejen, så det er fint. Men det vil da godt nok være trist, hvis I er... Altså, jeg ved ikke, om jeg har lyst til at købe points nu. Jeg siger det bare. I har muligvis udlagt min Black Friday. Og ja, folkenes Black Friday. De forventer en pakkeåbning fra min side. Jeg har ikke lyst til at lave egentlig. Håber jeg ligesom I kan forstå. Det kan også være, at de glemte at putte workouts ind i spillet. Det kan selvfølgelig godt være. I glemmer ofte ting. Så sådan noget som at putte workouts ind, det vil egentlig ikke overraske mig, hvis det var tilfældet. 3 packs tilbage. Og bare det der med at hive et board hjem, det kan vi ikke engang klare. Det er godt nok ekstremt. For at indlede det franske flag, så er det selvfølgelig en 77 rated. Det kan vi jo ikke bruge til det helt store. Vi skal 9 ratings op, før jeg er tilfreds. Og så ender det sikkert med at være Parejo. Så er man ikke tilfreds alligevel. Altså, du kan få 86 rated kort, der går for 10k eller sådan noget. Hvorfor så ikke give os bare lidt af dem, så vi har noget seriøst? Det er det fjerde bord. Endelig! Det skete langt længe. Jeg svæver, hvis det er Parejo. Kan det lige være... Nej, nej, det rammer os. Nej. Okay, det var tiden værd. Jeg hader det spanske flag, og så får jeg
så får jeg den bedste, der er. Okay, yeah. Jeg skulle vente, 24 pakker, og så redder vi den på en Sergio Ramos. Vi har lige nævnt Parejo, det spanske flag. Og jeg var bare sådan, okay, det er fint nok, det er ikke Parejo, så er det Piqué, centerback, og så er det Ramos, som passer perfekt ind på mit hold. Okay, det er ikke slemt. Jeg hader at møde Ramos. Han er så god. Og nu har jeg pakket ham. Vi fik højt rated, men det er altså ikke en, der skal ind i en SBC. Det er en, der skal ind på mit hold. Det havde jeg ikke set. Den havde ikke set komme. Fair play. Med to packs tilbage. Håbet var slut. Så hiver vi ham hjem. Og Lukas Andersen, kom nu. Two player packs, OPA. Okay, jeg vil nok ikke kalde dem OP, men det der, det er virkelig, virkelig godt. Et klassekort, direkte ind på startup-sengen. Han må være bedre end længe. Det må han. Fordi højden jo rent faktisk ikke betyder noget, så må Ramos jo være endnu mere OP end de andre år. Men jeg synes, han har været okay. Fair play, ja, det tog sin tid, men bedre sendt end aldrig, ikke det, man siger. Okay, så vi hiver endelig walkouten. Det blev kun til én. Jeg tænker ikke, vi hiver back-to-back. Hiver vi back-to-back boards? Okay, så vi får 5 boards hjælp. Hvis det lige havde været walkout, det er for meget at gå. Så får vi Spanien igen. Det er en Borja Iglesias. Eller en Morata. Eller en Diego Costa. Så hvor svært kan det være at gætte? Okay, back to back board til sidst. Og det er EA's måde at sige på, hey, fortsæt. Bliv ved med open packs. Det er nu heldet, det kommer. Og jeg er sådan, det kan jeg ikke rigtigt, for jeg har ikke flere non-rares i klubben. Men så er EA sådan, okay, så må du open packs næste gang du kan. Hvornår er det? Okay, Black Friday, fredag, fedt, okay. De prøver at lokke mig i fælden, jeg respekterer det lidt. Jeg er meget lidt om det, jeg respekterer det. Men ja, vi er løbet tør, og Ramos kan jo passende gå ind og erstatte længe lidt. Ramos er bedre i alle stats, undtagen pace, der er sådan -3. Men fordi han er så meget mindre, så føles det sikkert lige hurtigt. De Jong mister dog lidt kemi. Men han er ellers linket til Varane, han linker også til Mendy, hvis det er. Det tager jeg, det er virkelig, virkelig godt. Så jeg håber selvfølgelig altid, når jeg laver 2 player packs, og jeg håber, jeg kan få en spiller, der kan gå ind på holdet. Men jeg må indrømme, jeg forventer det aldrig. Nu gjorde vi det. Kan jeg næste gang, vi lige hører Mbappé eller Neymar? Hvem ved? Det kan også være, at næste gang, jeg åbner packs, det bliver til Black Friday. Det må tiden vise. Jeg ved bare, at det her det bliver afslutning på en lidt interessant pack-opening, der ventede. Hvor vi bare ventede i lang tid. Ventede med spænding. Skulle der ske noget? Der skulle ske noget. Vi hæver ikke blot en normal walkout hjem. Vi hæver en banger walkout hjem. Og tak for det, EA. Så meget har jeg at sige. Resten kan jeg simpelthen ikke takke jer for. Men nu er man der sådan lidt, skulle man åbne packs til Black Friday? Måske. I hvert fald det bliver afslutning på den her video. Hvis du kunne lide den, vil se flere 2-player packs i fremtiden i så fald, at der nok er promo. Nej, ikke promo. Der er en promo ude, det vil sige specialkortet. Det kan være, der kommer noget med nogle footies. Nej, ikke footies. Hvad hedder det? Footmas. Hvis der kommer nogle kort ud, som du kan pakke, som ikke blot er SBC, kan det være, vi laver flere 2-player packs til den tid. Men ja, det ser vi på. Det bliver afslutning på videoen. Kunne du lide den, smid et like. Er du ny, subscribe. Og så ses vi igen næste gang. Hej hej.